Og lad os prøve lidt seriøse. Goddag, mit navn er Jens, og det er Jenses Forum. Der hvor jeg nok er den eneste, der kan sige, whatever. Der er nu noget fantastisk ved at have en kæreste. En, man kan holde i hånd sammen med, fortælle små hemmeligheder til, og andet fysisk sjovt. Men så er der jo også uden kærester. Vi skal også være glade. Og der kan vi jo være glade for, at der er blevet opfundet den ting, som der hedder, og jeg vil prøve at sige det lige ud, pornografi. Folk får deres materiale fra kiosken, fra storebror eller fra internettet. Der hvor du er lige nu. Og selvfølgelig med forskellige interesser. Nogle kan lide piger og drenge, andre kan lide piger og piger, og så nogen kan lide drenge og drenge. Og så er der så dem, der kan lide mutantiske fisk i jeans med lampeskærme og koste. Er jeg den eneste? Men jeg er her ikke for at snakke om, hvad der gør os glade. For åbenbart er pornografi ikke så god en ting endda. Hvis der er noget, jeg er ved at blive træt af, så er det alle de der mennesker, der hele tiden snakker omkring med, hvor skadeligt pornografi kan være, og de laver alle de der anti-pornografi-grupper, og hvor unaturligt det er osv. Det er jo de der mennesker, som der siger, pas på, du kan blive afhængig af pornografi. Og i længere tid, der har jeg sammen med cirka resten af verden sagt, nej, det tror jeg ikke. Eller jo, måske hvis man får for meget af det, så i længden kan man måske godt. Men hvis man ser det på den måde, så kan man jo blive afhængig af alt. Jeg elsker bare at skrive med den her blyant. Men så vidt jeg tror, så er det selvfølgelig i Amerika, de er mest syge hovedet omkring alt det her. Fordi derover eller dernede, eller whatever, der laver de store politiske grupper og siger, vi må stoppe porno! Og jeg kunne sagtens forestille mig, at de render rundt over med store skilte og alt muligt, og prøver at banke det ind i folks hoveder, at det bare ikke er i orden. Og jeg personligt er sgu bare glad for, at vi ikke har for mange af den slags typer at rende rundt herhjemme. Kunne du lige forestille dig at møde sådan en menneske på gaden, som der stiller sig op mod dig og siger, hey, din livsstil er forkert! Hey, undskyld mig, du der. Ja? Ja, hej. Ser du pornofilm? Altså... Fisker du så? Er du ikke klar over, at pornofilm det er vejen mod helvede, og du bliver sindssyret, og det er mod Guds vilje? Ha' en god dag. Jamen virkelig, nogle kristne mennesker, eller normale mennesker i det hele taget, de prøver virkelig hårdt og desperat på at få folk til at se, at den her bevægelse faktisk kan være dødelig. Hvorfor kan I ikke selv se, at det er dårligt for jer? I længden er det faktisk sørgeligt at se på. Men jeg vil nu give de mennesker ret i, at pornografi kan knække et eller andet ind i hjernen. For eksempel, pornografi kan ændre ens synspunkt på, hvordan man ser andre mennesker. Og hvordan man håber på at se andre mennesker. I slutningen af aftenen. Fordi man er vant til, at piger ser sexet ud under tøjet og flot krop og... så videre. Så når man endelig ser en afklædt pige i virkeligheden, så kan man blive helt skuffet. Men grunden til den her illusion i drengenes hjerne er jo fordi, at de her personer, som der er i de her, lad os kalde dem erotiske film, de er jo blandt mange andre blevet castet, sådan at filmskaberne kan få det mest perfekte. Det er også en af grundene til, at os mænd nogle gange kan føle, at vi er mindre udrustet. Kraftedme. Og så tror jeg også, at jeg har fået snakket nok detaljer. Det var egentlig alt, hvad jeg havde for i den her gang, så jeg håber selvfølgelig, at I vil kommentere, rate og subscribe, og så håber jeg, at I vil lay off, sådan så vi kan ses igen næste gang. Credits! Og der kan vi jo være blade. Der kan vi jo være blade. Vi kan være blade. Vi kan da være et helt træ, hvis det skulle være. Hallo. Det er så svært at holde masken på det her. Det er også en af grundene til, at os mænd nogle gange. Og jeg vil ikke svare på nogle personlige spørgsmål.